bliver en lille video om et meget stort emne. Det bliver et emne, som jeg kommer til at tage op sikkert flere gange. Og emnet er, hvor meget frihed er det muligt at give heste? Det går jeg meget op i. Og det går jeg også op i, når det handler om hestens pleje. Og der er jeg ude og undersøge en masse ting. Fordi de allerfleste heste, som man har hjemme, som ikke går frit ude og vildt et eller andet sted, dem har man nogle procedurer omkring. De skal have trimmet deres hove, hvis ikke de ligefrem har sko på, og skal have beslagsmed med jævne mellemrum, og de skal have dyrlægetjek, vaccination, de skal have tandlægetjek med regelmæssige behandlinger, der kræver, at den bliver bedøvet, og der er rigtig meget, der er sat i system, når heste er opstaldet et sted. Hvis man så i perioder bestemmer, og det er gerne unge heste, hvis man bestemmer, at de skal ud på et større areal og bare gå der, og vente på, at de bliver gamle nok til at få træning for eksempel, der er man jo knap så opmærksom på de her procedurer. Der tager man hesten ind, hvis de ser syge ud, og ellers får de lov til at gå og passe sig selv. Begge mine heste har prøvet det, at gå ude på områder og passe sig selv i perioder. Og det har de jo så prøvet på godt og ondt, men jeg tror mest, de har prøvet det på godt. Fordi jeg kan i hvert fald mærke på dem, at det de gerne vil have mest af, det er den frihed. Selv at kunne bestemme, hvor de skal gå hen og hvornår. Og så samtidig have sådan en som mig til at komme og give dem det, som de ikke lige selv kan finde. Nå, men plejen, den forsøger jeg jo at finde ud af noget omkring. Og det gælder især Jora. For hun er den, der opfører sig mest som vildhest i den henseende. Hun har ikke lyst til, at man rører ret meget ved hende. Det er blevet bedre nu, men i starten blev hun slet ikke. Og jeg gav hende rigtig meget tid, fordi det er jeg i hvert fald klar over, at det skal der til. Hun skal først have tillid til en, før man begynder at bede hende om noget. For flere år siden, der blev Frenja trænet i at få ordnet hove, efter hun havde haft nogle ret ubehagelige oplevelser med beslagsmede og andre, der skulle beskære hendes hove. Det var hun ikke glad for, så der trænede vi fra bunden af meget langsomt og med godbidder. Og efterhånden, så blev hun ret glad for at få ordnet hove. Når hovtrimmeren kommer, så plejer Frenja at kunne stå bare frit og løfte hovene og stille og roligt få ordnet dem. Med Jora, der er mit princip, at jeg kun undersøger, hvad hun har mod på og ikke mod på, i forhold til, at man rører hendes hove og løfter hendes ben. Hun har en speciel historie, og mit indtryk er altså, at hun helst vil behandles så meget som en vild hest, som man nu kan. Og at hun selv kommer og fortæller, hvis der er noget, hun gerne vil have hjælp til. Ikke også? Ja. Men for at finde ud af, hvis det nu var, hun gerne ville have hjælp med hårene, for at finde ud af, om det så overhovedet kunne lade sig gøre, fordi hun jo altså også har gamle oplevelser, der handler om, at man har gjort ting ved hendes hove, som gjorde ondt, og som gjorde ondt bagefter. Hun har gået rundt med ømme ben og hove i længere perioder. Så for at finde ud af det, så kan vi sådan lege, at vi træner lidt. Hvad siger du?
Skal vi prøve det? Skal vi prøve det? Og rør. Ja. Og løft. Og løft. Ja. Hvor er man dygtig. Så langt, så godt. Det vil hun gerne gå med til. Det er fint, synes hun. Jeg må godt tage den hov op og kigge lidt på den. Og endda bruge denne her. Brug den her. Og rør. Ja, hvor er du dygtig. Kan du løfte? Kan du løfte? Ja, hvor er man dygtig. Ja, værsgo. Hvor er man dygtig. Hvor er man dygtig. Ja. Hvor er man dygtig. Hva? Skal vi prøve bagben også? Hvad siger du til bagben? Ja, det er straks værre. Og løft, men du er så dygtig. Hvor er du god. Værsgo. Hvor er du god. Der er hun kommet længere end sidst i hvert fald. Nu må jeg også godt løfte bagben. Ja, men er det fordi, jeg må gøre noget ved det, eller hvad? Hvad? Skal du røre? Skal du løfte? Og løft. Og løft. Ja, hvor er du dygtig. Jeg må ikke gøre så meget ved det. Men jeg må godt løfte. Hvor er du dygtig, pige. Hvad? Skal vi gå den her vej rundt? Lige vende rundt. Ja, og rundt. Og rundt. Og rundt. Ja, hvor er du god. Ja, hvor er du god. Hvor er du god. Så kan vi stå her. Ja. Ja. Og rundt. Ja. Og så skal vi se, om vi kan løfte bagben. Ja, hvor er du dygtig. Må jeg røre det? Hva? Må jeg røre det? Ja, hvor er du dygtig. Hvor er du dygtig. Bliver du flot? Bliver du flot? Er det ved at være nok? Skal vi prøve igen? Ja, hvor er du dygtig. Skal vi løfte? Skal vi løfte? Er du okay? Ja, hvor er du flot. Hvor er du god. Det ser måske ikke så svært ud, men det er rigtig svært for hende at gøre det her. Fordi det har hun virkelig gerne vil undgå. I al den tid, jeg har kendt hende. Ja, hvor er du dygtig. Og det er jo så en af grundene til, at hun nærmest har gået og lært at trimme sine hår selv. Hun foretrækker det. Men det er altså også hendes frihedstrang, der gør det. At for hende er det naturligt at gå og klare rigtig meget selv. Og så, ja, så er det okay at komme hen og bede om hjælp, hvis der er brug for det. Ja, du er dygtig. Altså i den første lange periode, der ville Jora helst ikke røres ved overhovedet. Fordi det følte hun var angstprovokerende. Og det prøvede jeg jo at respektere, og jeg prøvede at give hende så meget tid som muligt til at blive tryg. Og samtidig var jeg jo også godt klar over, at det kan være nødvendigt at komme hen og røre ved og gøre noget ved en hest, hvis der er brug for det. Hvis den har brug for det. Sådan tænkte jeg i hvert fald i starten. Og så opdagede jeg efterhånden, at det Jora gjorde, det var, at hun kom hen til mig, eller lod mig røre hende, hvis hun havde brug for det. Men kun der. Det vil sige, hun bestemte, at nu ville det være godt, hvis jeg gjorde det, som jeg gerne ville, eller som jeg havde en idé om, kunne være godt for hende. For eksempel, en gang hun havde ondt i maven, og jeg var bange for, at det var kolik, og jeg ringede endda til dyrlægen for at få gode råd. Jeg synes, det så ud, som om hun havde det dårligt. Og det var i starten her, hvor jeg ellers ikke jo gik og rørte ved hende. Og da jeg så kom hen til hende, det ville være et stykke tid, før dyrlægen kom og sådan noget, så det var jeg ved at opgive. Da jeg så kom hen til Jora, så lagde jeg forsigtigt hånden på hendes bug. Og det gav hun mig lov til.
Og så gav hun mig også lov til nærmest at stå og massere hendes mave. Og det fortalte mig jo, at det var okay, at jeg kom hen og rørte ved hende, hvis hun synes, det var nødvendigt. Og det er et princip, som jeg prøver nu at følge med Jora. Og jeg prøver også at følge det, når det handler om hendes hår, og hvordan hun nu skal trimmes, eller ikke trimmes, nu og i fremtiden. De her spørgsmål om, hvor frit en hest skal have det, og hvornår man føler, man skal gribe ind og træne, det er meget, meget individuelt. Men hvis jeg har en idé om, at hesten skal være så fri som muligt, så er jeg nødt til at sige, at det her det er mere hestens idé, end det er min. Frenja vil gerne have det på en måde, for hun har oplevet det, hun har oplevet. Jora vil gerne have det på en anden måde, i hvert fald nu. Og så er det det, jeg skal følge. Og så har jeg har valgt ikke at gå efter de her traditionelle procedurer. Jeg har 2 heste her, og jeg kan lave mine egne regler. Sådan var det ikke, da Frenja var opstaldet med en række andre heste, og på en måde skulle indrette sig, men også blev påvirket af de forhold, som alle hestene havde. Det var ikke så underligt, at Frenja måtte have ormekur sammen med de andre, for de gik jo hele tiden og var under de samme forhold. Det var heller ikke så underligt, at hun skulle have tandlæge og skulle bedøves og undersøges i munden, ligesom de andre skulle. Hun gik jo og var under indflydelse af de samme forhold igen, hvad angik foder og måden hestene var sammen på, og hvor meget stress var der, hvor meget nervøsitet, hvor meget afslapning, hvor meget fred. Alt det der, hun var jo præget af det samme.